Nej, nej, nej. Jeg er en kuk, kuk. Nej. Nej, nej. Nej, nej, nej. Nej, nej. Nej, nej, nej. Jeg har en onkel, og hvis han spørger mig, om jeg har været med mænd, siger jeg nej, nej. Også nej, nej. Jeg er anden på coke. Selv hvis jeg var Hercules, sagde jeg nej. Nej, nej, nej. Hej. Nej. Er jeg Jørgen Let? Altså Chris i 2000 og den uanset hvad bla bla. Altså næste torsdag, så hvis du mister din landforbindelse, så giver jeg dig par på skulderen. Du kan endda få den, med de der røde hunde helt tæt på. Brian Løkke, Brian Løkke, hum shamale, hum shamale, Brian Løkke, Brian Løkke style, du. Brian, Løkke, Brian. Hvad er næste? Jeg er Jørgen Let. Jeg tænder ikke på pys. Jeg er lidt, jeg ved det godt, jeg er ikke homoseksuel, men jeg tror jeg, men jeg tror jeg elsker en røgpølse. Men selvom hvis jeg ikke blev syg om natten, så spiser jeg ikke brun pølse. Det er noget jeg for sig selv. Ja, jeg er lidt, så kommer. Hvem vil ikke have lidt mig? Den pækker sgu ikke. Det ikke gør. Nej. Ja, jeg er lidt retarderet af hele. Undskyld, men du er forkert. Det er okay. Infection style. Da da da. Jørgen Let, Jørgen Let. Pas på, pas på, ballhårder. Hårder.